Folk udefra, turister, vil tage en tur på kvalitetsstien, så åbner vi den nye røde sti, som er kvalitetsstien. Og det er set skiltet der. Dem, der har teknikken i orden, så kan man gå ind på den der lille dims og få et kort med. Ellers så kan I kigge på den røde her på forholdet. Og så vil jeg også lige sige, jeg vil godt tilbyde, at dem, der har lyst til en lidt hurtigere vandretur, lidt højere, I kan følge med mig. Ja. Ja, det er altså, vi er sådan tre ture.